Og så lige pludselig gennembrud her. Hedlund. Og han lægger den ind. Simon Hedlund. Den lange aflevering får lov at passere. Og Hedlund vil gerne høre, hvad fansen har at sige. Og de er glade for Brøndby er på 2-0. Og det har han også ledt efter i særdeleshed i Superligaen. Simon Hedlund har fået scoret det her mål. Skal tilbage til mig, før han senest scorede et Superliga-mål i Brøndby-trøjen. Har været der lidt i Europacupen. Nu er han der i denne her sæson. Og de her Brøndby-fans, ja, de kan øjne 3 point. Er det, mens de her Horsens-folk på bænken må notere sig, at der er langt hjem nu. Ja, super godt løb af Hedlund. Niels Frederiksen snakker om, at der skulle være folk, der løb væk fra bolden. Prøv at se det her løb. Kommer så en rigtig, rigtig fin bold fra Gammelby. Ro på i afslutningsøjemed. Tager så god tid. Sætter den flot ind her sammen. Så er det jo Pondo, der misser den der. Men den der ro, bare vi ikke at se på samme måde fra Simon Hedlund. Det var et super godt løb og en virkelig god afslutning. Har orienteret sig ind centralt og kunne se, at han kunne ikke spille nogen af sine medspillere derinde og venter. Og så ligger han den fint forbi ved forreste stolpe. Haft en svær kamp i dag mod Gomez, men i dag, den her situation foran, stilte sig godt.